gerne bevise den sætning, som beskriver arealet mellem en funktion og x-aksen, intervallet ab. Og det er altså det bestemte integrale af f af x i intervallet ab. Jeg skriver det lige op. X-aksen i intervallet a til b. Og det forudsættes altså, at f er kontinuert. Yep. Men for at bevise den her sætning, så har vi brug for at bevise arealfunktionen. Og arealfunktionen, den beskriver arealet mellem grafen f og x-aksen i intervallet a til x. Jeg tegner det lige op her. Her har vi a, her har vi b, og her har vi x. Så den beskriver altså det her areal, og x skal så bevæge sig. Så det vil sige, hvis at a af x er lig 0, fordi den beskriver arealet her, som er ikke eksisterende, og a af b er lig hele det her areal, som så er det søgte areal. Yes. Jeg vil gerne bevise, at a af x er stamfunktion til f af x, så det vil sige, at a differentierer i x0 giver f af x0. Jeg starter lige med at opsætte et sekant her. Jeg tegner et sekanthandling op. Nej. Okay. Og det er forudsat, at f er voksende, og at x0 er mindre end x. Ja. Så hvis vi tegner funktionen op her, så har vi a, b, så har vi x0, x. Så kan vi altså sige, at arealet her, arealet f af x, som er helt det her areal, minus arealet x0, som er det her areal. Det vil sige, her står der det her areal, det areal, det er det er større. Nej, den her tegner lidt. Det er større end arealet mellem x0 og x op til f af x0. Så det vil sige, jeg vil skrive lidt ud her, I kan se. Sådan der, mens at det her areal, der går hele vejen op til grafen, er mindre end det areal, der er mellem den her og går op til f af x0. Okay, og fordi at x0 er mindre end x, så kan vi godt dividere med x minus x0. Så det vil sige, at vi gør sådan her. Og så kan vi så strege ud her, fordi vi dividerer på alle siderne. Og større eller lige med. Okay. Større end eller lige med. Så, og nu har vi så divideret med x minus x0. Så derfor har vi, at der står, at sekanthandlingen af
større end f af x 0 og mindre end f af x. Så vi kan så hermed sige, at når x går mod x 0, fordi at f er kontinuær, så kan vi sige, at når x går mod x 0, så vil f af x gå mod x 0, det kan man sige, at den bevæger sig der, den bevæger sig der. Men fordi sekanthandlingen her ligger klemt ind imellem, så vil den også gå mod x 0, når x går mod x 0. Så derfor kan vi skrive yes, og det var det, vi gerne ville bevise, fordi nu kan vi sige, at f eller a af x er differentiabel i x0 med differentialkvotienten det der, og derfor er lig f af x. Vi gør lige sådan her. Og er lig f af x. Sådan der. Nu har vi bevist det. You go, girl. Nu kommer vi så til beviset for den sætning, som vi startede med at skrive op, altså selve den sætning, vi gerne vil vise, at arealet i intervallet a til b, det er lige med det bestemte integral af funktionen x i samme interval. Og det vi så starter med at skrive, det er definitionen for et bestemt integral, og det er defineret ved integralet af b minus integralet af og så, når vi så har den sætning, som vi har fået bevist via hjælpesætningen, at en mærke af x lige med f af x, så kan vi så konkludere, at a af x det er en stamfunktion til f af x via vores tidligere bevis for integraler. Og så går vi tilbage til den tegning, som vi havde før. Og der har vi... Ja, den blev lidt mærkelig, ikke? Men vi har her en funktion i et interval. Og der kan vi så sige, at arealet fra a i intervallet a til a, som skrives op som dette, det må være lige 0. Og arealet fra a til b, det er det, som vi har skrevet heroppe som a. Som er det areal, vi søger. Hvis vi så putter det ind i sætningen, nu har vi lige fundet ud af, at a af x, det er sammenhængen til f af x. Altså kan vi sige her, at a af x er lige med store f af x. Altså må det siges, at det bestemte integral i intervallet a til b, det er lige med arealet fra a til b i intervallet a til b minus arealet fra a til a, hvilket så er lige med arealet fra a til b minus 0, som vi har vist heroppe. Altså må vi konkludere, at det her bestemte integral er lige med det søgte areal. Og så, så vil jeg så tale lidt om, om hvis vi har to grafer, så arealet imellem disse kan skrives op som en sætning. Nej, det ved jeg faktisk ikke, det kan skrive. Her der har vi en graf. Punkter. Og der kan vi så tegne to grafer her, som går sådan her. Og det her det er F, og det her det er G. Og vi forudsætter så, at G af x er mindre eller lig med
f af x i alle i intervallet. Ja, og så kan vi så sige, at arealet imellem de to, det må så være lige med det bestemte integral fra a til b af f af x minus gx. Ja, og det vil vi så vise ved, ja, her der bliver vi nødt til, der parallelforskyder vi altså de her to grafer med et stykke, som er lige k. Altså sætter vi den herop. Det bliver så F1 og G1, som ligger, fordi det skal ligge over x-aksen, før vi kan finde arealet mellem de to. Og så forekommer den her ligning altså logisk, så det er hele arealet her fra x-aksen til F1, som bliver minuset med hele det her areal her, som er fra x-aksen til G1. Og det her kan vi altså gøre, fordi at F1 så bliver lige med f af x plus k, G1 bliver lige med g af x plus k. Og vi har tidligere bevist, at at når vi har et bestemt integral plus k, så kan det altid omskrives til en anden samfunktion, som så er det her g. Ja, altså, og så et lille note til her, at grunden til, at vi kan sige det her, det er fordi, at vi forudsætter, at begge grafer i intervallet er kontinuerte. Altså kan de ikke gå helt ned til minus uendelig, fordi de må have et minimum, det de kontinuere. Og derfor kan man altså finde et integral ved at forskyde dem med en konstant. Ja, og herved, der får så, at hvis vi ikke skal ud, det her ud, herved så får så, at arealet med integralet fra a til b af f1 af x minus integralet fra a til b af g1 af x. Og som vi lige har talt om, så ved vi altså, at de her to, de kan omskrives til de her to, fordi det er en parallelforskydning med en konstant, så de kan altså omskrives til de her to grafer, der ligger hernede. Og via differensreglen, som vi så ikke vil bevise her, men som siger, at to integraler trækkes fra hinanden, så kan man sætte det ind i samme integral, så kan vi altså lige reducere det her lidt. Så det bliver, at arealet, det søgte areal imellem de to grafer, bliver lige med f af x minus g af x dx. Ja, og det var så parallelforskydningen af arealet mellem to grafer, som så er lige.